Så kan jeg byde velkommen til endnu et webinar her i Faglige Seniorer. Et webinar, vi har glædet os rigtig meget til. Det skal igen handle om AI, om kunstig intelligens, om ChatGPT. Måske var nogle af jer med i sidste webinar. Der var i hvert fald rigtig, rigtig mange mennesker med i vores introduktion til ChatGPT og hvad man kan bruge denne kunstig intelligens app eller platform til. Og i dag går vi så lidt videre. Man behøver ikke at være særligt trænet for at være med i dag, men måske har nogle af jer prøvet at være inde på ChatGPT, stille nogle spørgsmål eller lave en prompt, som det hedder, altså komme med nogle forslag til, hvilke problemer man gerne vil have løst, eller spørgsmål man gerne vil have besvaret. Og det arbejder vi videre med i dag. Nu lægger vi lidt flere lag på. Vi arbejder lidt med indbydelser, med fotos, med lidt større tekster eller dokumenter, man kan lægge ind i ChatGPT og dermed få hjælp til at få udfærdiget noget, man gerne vil lidt videre med, eller man gerne vil have til at se professionelt ud. Måske vil man gerne have oversat noget, måske vil man gerne have nogle bud på, hvordan en lang tekst kan gøres kortere. Sådan noget kommer vi ind på lige om et kort øjeblik. Jeg vil også lige gøre reklame for, at der kommer flere webinarer om ChatGPT og kunstig intelligens til efteråret. Der kommer også webinarer her i Faglige Seniorer om en hel masse andre emner, som pension og økonomi og alt muligt andet godt. Gå ind på vores hjemmeside og følg med, så vil I kunne se, hvad vi tilbyder i løbet af efteråret. Vi har allerede nu cirka 20 webinarer i kalenderen, så der er masser af muligheder for at blive klogere på det ene og på det andet. Der er mulighed for her i dag også at stille spørgsmål i det, der hedder Q&A, men det er ikke sikkert, at vi når at besvare alle spørgsmålene. Så er I velkommen til at sende en mail, når webinaret er slut, så skal vi prøve at svare så godt som overhovedet muligt. Ellers kan I jo spørge ChatGPT, hvis der er noget, I er i tvivl om. Alt det her bliver optaget, så det bliver sendt ud til jer i en mail efterfølgende, så I kan spole lidt frem og tilbage i det, eller gense noget af det, eller dele det med venner og bekendte. Og lad os så komme i gang. Vi har igen vores rigtig dygtige ekspert, Mia Luna Hejtøj med, og hun vil nu guide os gennem ChatGPT og de mange muligheder, der er. God fornøjelse med det. Værsgo, Mia. Tak skal du have, Christian, og velkommen til alle jer, både jer, der var med sidst, som allerede har snuset lidt til det, og alle jer andre, der er nysgerrige. I er meget velkommen. Jeg vil lige sige som et supplement til Christian, at vi også sender præsentationen med ud, så I også kan få den og sidde med den i ro og mag derhjemme efterfølgende. Men nu vil jeg lige dele skærmen med jer her, så I kan se, hvad jeg snakker om. Sådan. Ja, i dag der kommer vi som sagt ind på en masse forskellige ting, og jeg har valgt lidt ud, fordi vi kan selvfølgelig ikke nå det hele på kun en lille time her. Men prøv at være nysgerrig efterfølgende, og bare prøv jer frem og hoppe ud i det, det er jo ikke farligt på nogen måde, og der sker ikke noget ved det. Så endelig bare være nysgerrig på det. Det er lige her, sådan. Ja, men først så får jeg jo ofte spørgsmål, om folk behøver at købe den betalte version. Og den betalte version, den koster ca. 130 kroner om måneden. Og det er jo op til hver enkelt, om de føler, at de har brug for det. Du får jo en del mere for penge, og du kan meget mere. Men hvis du bare skal bruge den til dagligdags ting, som mails og breve og opskrifter og lidt billeder og tekster, så er det slet ikke nødvendigt at købe den betalte version. Der kan du sagtens klare dig med den gratis version. Ligesom med cyklen, der kommer du rigtig langt, men med elcyklen, der kommer du lidt længere. Så det er jo meget sjovt at tænke på det på den måde. Men det er jo op til dig selv, og du kan se det hen ad vejen, når du har brugt det lidt, om det er noget, du vil betale mere for at bruge med. Så har jeg taget det her med ChatGPT på mobilen. Måske er der nogle af jer, der allerede bruger det mest på mobilen, eller lidt på mobilen. Det er i hvert fald rigtig praktisk at have med, så dig, der ikke har fået det på mobilen endnu, der vil jeg sige, gå ind i din App Store, hvis du har en Android-telefon, og gå i Google Play og find den, eller på iPhone, der er det App Store, og der ser ikonet således ud i det grønne med den runde flyer der. Gå ind og find den og få den sat i gang. Og så vil jeg sige, at når du logger ind, så brug gerne den samme konto, som du bruger på computeren, fordi så spiller de sammen.
så har du hele tiden det samme flow frem og tilbage, og du kan følge med i samtalerne begge steder. Det er i hvert fald noget, jeg bruger rigtig meget. Faktisk har jeg lavet noget af den her præsentation lidt på telefonen og lidt på min computer, og hele tiden frem og tilbage, så det er virkelig praktisk. Det kan jeg anbefale. Og på mobilen, der kan du selvfølgelig også både skrive dit spørgsmål, eller du kan trykke på mikrofonen og tale, og sige, hvad skal jeg lave til aftensmad for eksempel. Og så behøver du ikke sidde og taste det ind. Du kan også tage billeder af breve, andre seværdigheder, alt muligt, og spørge dem, hvad er dette, eller kan du forklare, hvordan passer jeg denne plante, og så videre. Mia, kan du prøve at gå lidt tættere på din mikrofon, fordi der er nogen, der klager over dårlig lyd. Jeg ved ikke, om du lige kan rykke dig en anelse tættere på computeren. Jeg tør ikke at rykke mig her, så forbedre det, ja. Og Men, ellers, hvis der er nogen, der har rigtig dårlig lyd, så kan jeg anbefale, at man lige hopper ud af programmet og hopper ind igen, altså hopper ud af webinaret og hopper ind igen. Det hjælper nogle gange for nogen. Og så skrue så meget op på jeres egen computer, som det overhovedet er muligt. Så må jeg også tale lidt højere måske. Ja, prøv det. Det prøver jeg. Ja, det er godt. Så optagelsen, der kan man også vælge undertekster efterfølgende. Så det vil også være en mulighed, hvis det er svært at høre mig nu. Men jeg kan i hvert fald anbefale, at man får mobilen eller appen installeret på sin mobil, og så vil appen ChatGPT se sådan her ud på din app på telefonen. Jeg har lige taget et eksempel, så du kan se, at det er faktisk helt nemt at bruge den. Og det ser bare lige sådan ud, bare på telefonen. ChatGPT kan også hjælpe med dokumenter. Det har I måske allerede fundet ud af, men jeg nævner det lige, fordi det er en virkelig brugbar funktion, som jeg synes, at det er god at kende. Og den bruger man på den her måde, at hvis du åbner en ny chat og trykker på ny chat, trykker på klipsen, knappen for neden i feltet, hvor du skriver, og så går du simpelthen ind og vælger filer på din tablet eller telefon. Og så når dokumentet er uploadet, så kan du stille dit spørgsmål, forklare dette brev på almindelig dansk, eller opsummere de 5 vigtigste punkter. Hvad skal jeg især være opmærksom på osv. Og det kan jo være dokumenter, du har fået fra kommunen, eller banken, eller forsikringspapirer, rejser, foreningsreferater, meget lange tekster, som du gerne vil have opsummeret. Det er virkelig en god funktion, så det vil jeg sige er noget af det bedste faktisk ved ChatGPT. En anden rigtig brugbar ting, det har du måske selv fundet ud af, men der er måske lige nogle ekstra tips, som man ikke lige har tænkt over. For eksempel det her med at få oversat en menu, hvis du er ude at rejse, eller at forstå et vejskilt. Det er jo også en rigtig god ting, i hvert fald for en som mig, som når jeg parkerer inde i København, så det er ikke altid at forstå. Jeg kan se, at vi lige skal have en... Okay. Jeg ved ikke lige, om den lidt virker, men vi kan prøve. Du må ikke røre ved den, for den går ud. Så er sådan lidt... Skal jeg vide, om den er på? Jeg venter lige på Christian og ser, om det er blevet bedre med min lyd. Da vi testede, der var lyden i hvert fald fin, så nu må vi se. Det lyder meget bedre. Det lyder meget bedre, Mia, nu. Lyden er meget bedre nu hos mig, så det er dejligt. Det var godt. Ja. Så satser vi på det Ja. og går videre. Det her med at tage et billede og få det forklaret og oversat og opsummeret, det er en rigtig god funktion, hvor man også åbner ChatGPT og nederst i chatten og vælger kamera, og så kan man tage et billede og få det lagt ind og bagefter stille sit spørgsmål. Og der igen kan du sige, kan du forklare dette skilt, oversætte menuen til dansk eller lave et resumé af teksten. Her der har jeg et skilt, et eksempel, hvor her må du parkere i højst 2 timer. Det kan vi måske godt selv regne ud, men der kan være skilte, hvor det er lidt uklart, og så har jeg faktisk brugt den flere gange til at få forklaret, om jeg overhovedet må parkere der. Så det er i hvert fald, det kan jeg anbefale. Og så er det her
hvis man er ude at rejse, eller der er noget, man ikke forstår, så kan man få det oversat til dansk. Menuen, og det gør det også lidt nemmere. Hvis man nu for eksempel ikke kan lide fisk, så vil det være lidt uheldigt. Så det er i hvert fald også en god måde at bruge ChatGPT på i udlandet. Og det her med en lang tekst, det er også noget, jeg bruger rigtig meget for opsummerede tekster eller forklarede tekster på en lidt nemmere måde. Det har I måske allerede selv fundet ud af, men i hvert fald det kan klart anbefales også at bruge den til det, fordi det gør, at man forstår ting hurtigere og bedre og bliver lidt klogere på nogle svære ting. Her der har jeg for eksempel en ansigtsmaske, hvor teksten den står på engelsk, og den er også meget lille. Så jeg tog et billede af den her bagside af boksen, hvor de her ansigtsmasker lå, og så sagde jeg til ChatGPT, kan du ikke lige forklare mig, hvad der står her, fordi det er lidt uklart for mig. Så jeg sagde, oversæt og forklar det, der står her. Og så gik der jo få sekunder, og så fortæller den mig på dansk, præcis hvad der er, hvad jeg skal gøre, og hvad den kan. Og teksten, som jeg ikke kunne læse, den får jeg faktisk også læst op her. Så ja, det er også virkelig brugbart. Og så spørger den endda også til sidst, hvis du fortæller mig lidt mere, så kan vi tale videre om det. Og så er vi, som Christian også nævnte, det her med at lave billeder og invitationer osv. Det ved jeg, at der er mange, der er rigtig glade for at bruge. Det har I måske allerede set jeres venner gøre, eller I har selv prøvet det. Men måske kan I gøre det endnu bedre. Så hvordan gør du faktisk det? Du uploader først dit billede, det billede, som du gerne vil bruge som udgangspunkt til den her. Det kan være din mand, eller din kone, eller din hund, eller hvad du nu skal have med i den her invitation. Og så skriver du, hvad du gerne vil have, at det drejer sig om i den her invitation. Hvem er det til, tid og sted? Hvilken stil vil du gerne have? Hvordan skal det se ud? Måske farverne. Vil du have balloner med? Hvor mange år bliver vedkommende? Hvornår skal de vende tilbage? Og så videre. Og så vælger du formatet. Hvordan skal det se ud? Hvilket format skal den lave det i, så det passer? Og så skriver du, det skal være Birkevej 24 i Lyngby, og der bliver serveret kage og kaffe og så videre. Og så skriver du måske, jeg vil godt have det i liggende A4 eller stående, kvadratisk, hvordan du vil have det. Jo mere specifik du er, jo bedre bliver det, og du kan selvfølgelig også bede om ændringer, men det er bare nemmere at sige det hele fra starten, så den har fået alle informationerne med. Men du kan altid bagefter sige, gør teksten større, eller lav en anden farve, eller det ene og det andet. ChatGPT kan som sagt også lave plakater eller opslag til Facebook, julefrokost, invitationer og bryllupper, alt muligt. Det er nemt, og du får et flot resultat på få sekunder, men gør dig umage med at få det hele med fra starten, så bliver det endnu bedre. Nu har jeg lavet en lidt tjusket en. Et eksempel her med vores ven Christian, som fylder 49 år til august. Og der vil han godt holde en fest ude på Charlottenlund Fort, og det er klokken 18. Og så kan I se, at jeg har skrevet pålæsning festlig, og der skulle stå påklædning, men den tager det ikke så tungt. Den plejer godt at kunne gætte, hvad jeg skriver, når jeg laver fejl. Så bare prøv jer frem. Og så har jeg sagt, lav en moderne invitation. Så nu må vi se, hvad den så gætter sig frem til, at jeg vil have. Og det, den gættede sig frem til, det var, at det skulle være sådan her. Og hvis jeg er glad for det her resultat, så er det jo bare at bruge den, og så er det bare bum, bum, bum. 1 minut tog det. Det er jo ret nemt. Og ellers så kan du jo skrive til den, nej, jeg vil hellere have, at den skulle være lyseblå, eller teksten kunne være sølvfarvet, eller gøre Christian lidt mere mindre smilende, eller et eller andet. Så kan man bede den om det. Men i hvert fald, du kan lynhurtigt lave nogle flotte billeder og invitationer og plakater inde i ChatGPT. Ja, og så er der jo det her med de betalte og den gratis version. I ChatGPT, der kan du gøre din ChatGPT lidt mere, den
personlig, så den ved meget mere om dig og hvad du kan lide og dine præferencer. Og førhen der var det kun i den betalte version, du kunne gøre det her, men nu er der faktisk åbnet lidt mere op for, at man kan gøre lidt mere i den gratis version også. Så det kan man også justere og selv arbejde lidt videre med og prøve sig frem, hvor meget du kan nu. Fordi det ændrer sig hele tiden. De åbner op for flere og flere funktioner i den gratis version. Så gå ind i indstillinger og prøv dig frem. Du kan få meget mere relevante svar, mindre forklaring hver gang, så du behøver ikke at lave de lange prompts, som det hedder. Og du kan få meget mere personlige forslag, og den kommer til at kende dig bedre og bedre, fordi at den ved mere om dig og kender dig over tid. Jeg vil godt lige spørge om noget i den forbindelse, Mia, fordi hvor meget husker den? Altså når man nu er logget ind med sin mail for eksempel, ikke, og har fået sin egen personlige profil, og det får man jo lige snart, man bare lige logger ind med mail og dermed viser, hvem man er. Hvor meget husker den så fra gang til gang, når man beder den om noget eller skriver noget? Det kan jo være noget økonomi, man gerne vil have forklaret, og så går der 14 dage, så vil man gerne have nogle yderligere forklaringer. Er det sådan noget, den husker, eller hvad? Som udgangspunkt, så husker den faktisk ikke fra gang til gang dine samtaler med den. Det kan du også gå ind i indstillinger og sige til den, at du godt vil have den til at huske, eller du kan sige, at den ikke skal det. Og det kræver så bare, at du hver gang skal starte forfra og forklare den. Nu er det det her, jeg vil. Nu jeg er sådan og sådan. Jeg kan godt lide det og det. Men der er jo nogen, der kan være bange for måske også, Ja. at den skal huske for meget, at man kommer til at lægge nogle oplysninger ud om sig selv. Er der nogen fare forbundet med det, eller kan den ligesom holde på en hemmelighed og sige, at det her det er personligt mellem mig og så dig, ChatGPT? Som udgangspunkt, så gemmer den ikke dine ting og dine informationer. Det er kun, hvis du går ind og siger til den, at den skal gemme det. Hvilket jeg har gjort, så den ved faktisk næsten alt for meget om mig, men det fungerer virkelig godt, fordi at det gør, at mit arbejde bliver lynhurtigt. Men som sagt, du kan selv, som jeg også har skrevet her, du har selv kontrollen. Du bestemmer selv, hvad ChatGPT må huske, og du kan altid gå ind og se og ændre på, om den skal slette hukommelsen eller ikke. Og den viden, som ChatGPT så har, er det noget, den kan bruge til noget? Altså de informationer, den har om dig. Nu siger du, du har lagt rigtig mange ting ud om dig selv, fordi så svarer den hurtigt, når du spørger den om noget. Men er det stadigvæk en hemmelighed mellem dig og ChatGPT, eller er det en viden, den kunne finde på at give videre til nogle andre? Det er der nok nogen, der er nervøse for. Ja, altså jeg vil sige sådan, at den tager ved lære af alt, hvad du bruger den til, hvis du har givet den lov til det. Så bruger den det simpelthen i det store hele billede med AI og bliver klogere og klogere. Det er også derfor, det hele går så hurtigt, fordi den simpelthen får mere og mere viden om os alle sammen. Og så ser den de her mønstre. For eksempel Mia, hun er 49 år, og hun kan lide det og det. Hvis der nu er en anden 49-årig, der bor i samme område eller i Danmark, så er hun nok måske også sådan her. Så den bruger det sådan overordnet, ja, det gør den. Og Men er der nogen fare igen, forbundet med det, vil du sige? det er jo op til en selv, om man synes, det er et problem. Jeg har givet den lov til både at bruge det til træning, så den bliver klogere, og så har jeg også sagt, at den gerne må gemme mine ting, som jeg taster ind og lægger ind, fordi at det gør det nemmere for mig. Så jeg er nok en af de modige, men der kan man helt selv gå ind og indstille det, som man vil have det. Okay, fint. Mm. Ja, som sagt, så kan du gå ind og fortælle den alle de her ting, så den ved noget om dig, hvis du har interesse i det, hvis du gerne vil have det. For eksempel det her, jeg er pensionist, og jeg vil godt have, at du skriver på dansk til mig. Forklar mig tingene enkelt i det her fagsprog. Jeg laver kun mad til 2 personer, jeg rejser i Europa, og jeg vil gerne spare penge generelt. For eksempel så ved den om mig, at jeg vil gerne have, at den taler til mig i et bestemt sprog. Jeg kan godt lide, at den er frisk og hurtig, og så har jeg bedt den om, at den skal lære mig 2 nye ting om digitale ting og AI hver dag. Så nogle gange så får jeg nogle, nu skal du lige lære det her, Mia. Faktisk kan du gøre sådan og sådan, det kunne være smart for dig. Så det er ret fedt. Den ved virkelig meget om mig. Og jeg vil også lige vise jer, hvordan man gør det her. Og nu er det primært i den betalte version, jeg snakker om nu, og det er bare for at fortælle jer, hvor meget den kan. Som sagt, så kan man noget af det i den gratis version, men ikke det hele.
Så der skal I også lige afgøre med jer selv, hvor meget I har brug for. Så går du ned på profilbilledet nederst til venstre og klikker på dit navn. Og så går du ind i indstillingerne. Og så kan man gå ind i personalisering og hukommelse. Og der kan du se eller styre, hvad der gemmes derinde. Og så er det bare, at I må prøve jer frem derinde, hvor meget I vil lære ChatGPT, og den skal gemme og tilpasse det derinde. Fordi jo bedre den kender dine behov, jo bedre kan den hjælpe dig. Men det er op til den enkelte, hvor meget I vil fortælle den og lade den gemme. Yes. Så vil jeg gå videre til det, som hedder projekter. Og det ved jeg ikke, Christian, bruger du selv projekter inde i ChatGPT? Nej, jeg har kun brugt at lægge store dokumenter ind, altså filer, store PDF-filer og noget andet, som jeg gerne vil have decifreret eller forkortet eller analyseret. Find lige de 5 hovedpunkter her eller noget. Det er de eneste projekter, jeg har gjort, så jeg glæder mig til at høre det her. Ja, men det tænkte jeg nok, at der måske er mange, der kunne blive rigtig glade for. Det her, det er så også en betalt funktion, så det er måske mest, hvis man bruger det meget, eller hvis du går på arbejde, eller hvis du har meget data, du gerne vil undersøge og gemme herinde. Du kan samle det alt som på et sted, og du kan tænke på det som en mappe på computeren, eller en fysisk notesbog, som du har et bestemt emne i. Jeg har taget eksemplet med Italien her med, fordi jeg elsker selv Italien og har en mappe, der hedder Italien. Og der vil jeg så kunne samle for eksempel rejseplaner og hoteloplysninger og alle mulige udflugter, som jeg har stødt på. Og jeg kan lave budget derinde og andre dokumenter og spørgsmål og samle det et sted her inde i et projekt. Og alle de her filer, dem kan jeg jo så finde frem igen, ligesom på computeren, hvor jeg har den her mappe, undermapper og projektmapper liggende. Så vil jeg kunne finde det frem igen hele tiden og arbejde videre på det. Jeg har taget nogle eksempler her på projekter, der kunne være ferie og noget om haven, hvis du er ved at lave nogle projekter ude i din have. Andre hobbyer, økonomi, mad, familie osv. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Og hvordan man så opretter det her projekt i ChatGPT, det er, at du går øverst op. Der kan du vælge ny chat, eller du kan vælge søg i chat, bibliotek osv. Og der vælger du projekter. Og så kan du vælge at sige nyt projekt, eller du kan se oversigten over dine nuværende projekter. Jeg har bare lige, der ligger lidt her med slægtsforskningen, hus og have og Italien osv. Og her der har jeg så vist, at man bare indtaster, du siger nyt projekt, og indtaster, hvad det skal hedde. Og så lægger det sig her klar til, at du kan finde det hele tiden, hver gang du logger ind på ChatGPT. Og så når jeg går ind på selve projektet, så siger den, nu ved jeg alt det her, alle de her filer, al den data, vi har talt om tidligere i det her projekt, det kan jeg huske. Og så spørger den, hvordan kan jeg hjælpe dig videre i dag? Og så er det ligesom en almindelig chat. Så det er virkelig en god måde at gøre det på. Og det bruger jeg selv virkelig meget. Jeg har virkelig mange projekter. Og det er dejligt at kunne have det derinde. Og så er der måske nogle af jer, der også har fundet ud af, at man kan bruge den som en personlig coach, eller en ven, kan man sige, eller en træner. I hvert fald så har jeg lige taget det her eksempel med mål, vaner og hverdagen, hvor den kan være en god hjælp med, hvor man kan stille spørgsmål og få svar. Den kan hjælpe med at planlægge og motivere mig og holde et overblik, så jeg får gjort de ting, jeg har sat mig for. Jo mere den ved om dine mål og behov, jo bedre kan den hjælpe dig. Så det giver næsten sig selv jo nu. Men for eksempel en ugentlig madplan, hvor jeg spørger, lav en sund madplan til 2 personer i 7 dage. Og så kan den hjælpe mig med en indkøbsliste og en plan dag for dag, og lave nogle budgetvenlige forslag og sunde alternativer. Den kan hjælpe mig med at finde ud af, hvilke rester jeg har i mit køleskab, til at lave en salat eller noget andet. Så det er faktisk en rigtig stor hjælp. Så her der er lige en 7-dages madplan for 2 personer.
og en indkøbsliste, der er helt fuld, og så kan du selvfølgelig bare se, hvis du har noget af det, så skal du jo ikke købe det hele. Men hvis du køber mad hos Nemlig eller online, eller skal have nogle andre til at handle for dig, så er det også meget nemt lige at få lavet en liste der. Så kan der være noget med at få trænet og blive guidet til, hvad der er det bedste for mig, når jeg er 70 år gammel. Kan du lave et træningsprogram til mig til en aktiv senior? Du kan bede den om at sige, jeg vil gerne styrke mine lårmuskler eller mine arme for eksempel, og så kan den lave en plan til dig ud for det. Så kan den hjælpe med, er det gåture, eller er det styrketræning, du skal lave nu, eller hvad er det egentlig? Så dag for dag kan den så fortælle dig, at mandag for eksempel skal du gå en rask tur, og torsdag der skal du lave balanceøvelser, og så skal du lave udstrækning om søndagen. På den måde så kan du gemme det, og så kan du følge den her plan, og ikke selv behøve at gætte dig til tingene længere. Det er ligesom at have din egen træningsmarker eller personlige træner lige ved hånden. Den kan også hjælpe dig med at læse mere, holde dit budget, spise sundere, bevæge dig mere, planlægge rejser og meget mere. Og du kan altid sige til den, hvis noget skal justeres eller tilpasses. Jeg bryder mig ikke om fisk for eksempel, eller jeg vil kun lave øvelser herhjemme, eller jeg vil godt lave nogle billigere retter. Så du kan hele tiden selv være med til at justere det og have indblik i og overblik over, hvad du kan lide og hvad du vil og skal. Yes. Den er her for at hjælpe dig som din personlige coach, så du skal bare spørge løs. Der er mange, eller der er en del, der spørger om, hvad forskellen er på den gratis version og den betalte version. Der er også en, der spørger, kan man nøjes med at betale bare for nogle få timer, eller hvordan fungerer det? Betaling, du havde jo lidt en liste over det i starten der, hvad Ja. forskellen er, hvad den betalte kan i forhold til den gratis version. Ja. Det fungerer sådan, at der er 2 betalte versioner. Der er en, der koster 130, og det er per måned. Og du kan altså ikke bare købe et par timer ad gangen, eller kun et modul. Det er enten eller. Så hvis du vurderer, at du godt vil have alle de her ting, så skal du opgradere til Pro-versionen til 130 kroner, og så bliver det trukket fra din konto en gang om måneden. Jeg har så en version, der er endnu dyrere, fordi det er til business, til arbejde, så den er dyrere, og den kan endnu mere. Det giver sig selv. Men de 130 kroner i Pro-versionen, det er rigeligt til, hvis du skal bruge den til hverdag med for eksempel de her ting. Var der mere, Christian, eller fik jeg svaret på det hele der? Hvor langt kan man så komme med den gratis version, hvis ikke man har lyst til at betale 130 kroner? For du siger jo, der kommer hele tiden nye features til den gratis version. Er det nok at have den gratis version, hvis man bare skal? Men hvis du skal lave en indbydelse, og du skal spørge om nogle enkelte ting, om sygdomme og nogle tekster, du skal have forkortet eller forbedret, er den gratis version så god nok? Ja, det vil jeg helt klart sige. I det hele taget, så vil jeg sige, start ud med den gratis version. Øv dig lidt, lær den at kende og bliv fortrolig med ChatGPT og finde ud af, hvad den kan. Og når du så støder på en mur, hvor du føler, nu kunne jeg faktisk godt tænke mig at vide lidt mere, så synes jeg, at du skal overveje, om du vil bruge de 130 kroner. I hvert fald. Har du den betalte version, Christian? Jeg har den betalte version, og jeg startede med den gratis version, og jeg løb så tør, fordi på et tidspunkt, så siger den jo, nu har du spurgt om så meget, og nu er dine tekster så lange, så nu er tiden løbet ud, eller nu har jeg ikke flere kræfter til dig, min ven, og så er det, man så får brug for den betalte version. Ikke? Så lige så snart teksterne bliver rimelig lange, jeg arbejder meget med tekster, når de bliver rimelig lange eller komplicerede eller noget, så er det altså en stor hjælp at have den betalte version, og så vil jeg sige, at den betalte version husker også meget mere, hvis man har lyst til, at den skal huske meget mere, men det er jo meget praktisk, hvis man laver forskellige arbejder derinde, at den så husker, hvad arbejdede vi på sidst, og hvor langt kom vi, så den selv kan korrigere. Sådan, på den måde er den det. Derfor vi nogle gange kalder den en ven, men vi skal jo huske, at det er bare en computer. Det er altså bare teknik derude. Ikke? Men den svarer jo som en ven, og så siger den, jamen sidst vi talte sammen, der kom du så langt i din tekst, og derfor skal du lige huske, at det du nu er i gang med, det har du i virkeligheden løst sidste gang vi talte sammen, så jeg synes, vi skal gå lidt videre her. Og der er det jo smart, synes jeg, at have den betalte version, men
Men som sagt, man kan komme meget langt med den gratis, hvis det bare er opskrifter eller få ting eller indbydelser og noget, så kan den rigtig meget. Så derfor er jeg helt enig med dig. Prøv dig frem. Og hvis du pludselig får behov for, at den skal altså kunne noget mere, så er de her 130 kroner måske givet meget godt ud. Så Christian, du siger, at det er primært de store tekster, du blev ligesom blokeret på lige pludselig. Ja. Ja. Det var ikke så meget med billeder, eller hvordan var det? Nej, jeg har ikke arbejdet så meget med billeder, kun lidt for Nej. sjov, men det har Okay. været tekster, hvor den så løber tør, og du ved, og siger, nu stopper festen, ikke? Ja, okay. Så vil jeg sige, i hvert fald hvis du som dig, så vil jeg sige, at de her med projekterne, det vil du blive glad for, når du begynder at bruge det. Ja, det vil jeg øve mig i efter det her webinar. Ja, det synes jeg, du skal. Ja. Og i hvert fald så er det, ja, så kan du komme rigtig langt med den gratis version, det vil jeg sige. Helt klart start med den. Så har jeg også taget noget med, der hedder opgaver, fordi du kan faktisk få ChatGPT til at huske noget for dig. Den kan minde dig om nogle bestemte ting på et bestemt tidspunkt. Jeg bruger det faktisk ikke så meget selv, hvilket egentlig er mærkeligt, fordi jeg bruger den til alt i verden nærmest. Men den kan det her, og det er så også, du skal vide, det her også i den betalte version. Så jeg ved ikke, hvor meget den kan i den gratis, om det også er en mulighed. Det kan det måske godt være. Det kan være, at jeg lige skal undersøge det og skrive ud om det. Men i hvert fald er det en fed funktion også, fordi du kan få en påmindelse om, hvornår og hvor ofte, og hvad ChatGPT skal minde dig om. Du får en venlig påmindelse. Den kan huske dine aftaler og arrangementer, og du kan få forslag og idéer jævnligt. Det kan du sætte den op til at give dig. Så kan du holde styr på ting i hverdagen, og det gør altså din hverdag meget nemmere. Jeg har lige taget nogle eksempler med her. Mind mig om at tjekke tilmelding til næste webinar i morgen kl. 10. Så du ikke glemmer at komme på webinar. Eller husk at minde mig om at tage mine vitaminer hver dag kl. 8. Eller hvis du er interesseret i nyheder, så lige gå ind hver morgen og se dem kl. 7. Eller at vande planterne. Det kunne virkelig være godt for mig, fordi det ved jeg, min mand han synes, jeg er virkelig dårlig til. Og så kunne det også være noget med, minde mig om at købe fødselsdagsgave til min datter om 2 uger. Sådan nogle ting. Så er det lige ved hånden, hvis du alligevel bruger ChatGPT ofte. Faktisk så kan du også, vil jeg også sige, at du skal huske, det har jeg skrevet nederst, du får en notifikation fra ChatGPT, når det er tid. Så sørg for, at dine notifikationer er slået til. Det er selvfølgelig vigtigt, for ellers så kan den jo ikke give dig en lille reminder. Men ellers så får du en notifikation på din telefon eller din computer, når der er noget nyt, en opgave, den skal huske for dig. Og det gør du også nede ved dit profilbillede. Og vælger opgave i menuen. Klik på ny opgave. Og så skal du skrive, hvad du vil huskes på, og vælge tidspunkt og hyppighed. Jeg har faktisk ikke brugt det her selv, så det skal jeg virkelig blive bedre til. Og så står der, din opgave er oprettet. Du kan se at redigere den her. Så det lyder jo bare super nemt. Og så igen det her med, husk at slå notifikationer til, så du får dine reminders. Yes. Og så er der GPT'er, som er... Må jeg lige komme med en kommentar, inden du går videre? Så kan du lige trække vejret mere. Jeg vil bare sige, at der er mange, der skriver, er Googles AI bedre? Der er også noget, der hedder Claude, hvor man kan få en uge gratis. Der er noget, der hedder Gemini. Der er faktisk flere andre efterhånden AI-platforme, man kan gå ind på. Og hvad for en er så bedst? Altså, jeg har prøvet flere af dem, og jeg synes, ChatGPT opfylder alle mine behov, men nogen synes, Claude opfylder deres behov. Man kan prøve sig lidt frem, og man kan også, hvis man nu løber tør i den gratis version af ChatGPT, så kan man jo så benytte nogle af de andre og arbejde videre der, hvis man har lyst til det. Jeg kan bedst lide at have mine ting samlet et sted, men det er jo lidt en temperamentssag. Og man kan analysere sig frem til, hvad for en af dem, der er allerbedst. Det er altså også lidt, hvad man skal bruge dem til. Nogle mener, Claude er rigtig god til noget, og andre mener, ChatGPT er rigtig god til noget andet. Så man må ligesom prøve sig lidt frem. Og så er der en, der skriver, at identitetsteori på Facebook findes jo. Kan vide, om det her bliver meget værre på ChatGPT eller nogle af de andre AI-platforme. Jeg har indtil videre ikke hørt om nogen, der er blevet intimideret af de her kunstig intelligens-platforme.
Jeg lægger jo kun mit fornavn ind, når jeg skriver, og jeg lægger aldrig noget ind, som er personligt, altså nogle oplysninger om betalingskort eller mit efternavn, CPR, eller noget som helst i den stil. Det holder jeg helt væk fra platformen her, men selv det tror jeg altså er ganske ufarligt. Men det må tiden ligesom vise. Jeg er i hvert fald ikke nervøs ved at skrive mit fornavn, og så komme med en hel masse personlige oplysninger om det, jeg gerne vil have løst. Jeg kan ikke se, hvordan det skulle kunne misbruges til noget, men det er jo noget, som fremtiden måske også vil vise. Hvis man er frygtelig meget nervøs for sådan noget, så skal man selvfølgelig være lidt påpasselig også med det her, vil jeg sige, ikke? Jeg vil sige, jeg har i hvert fald heller ikke hørt om noget endnu. Og så det her med, hvilket værktøj vil jeg anbefale. Handler det om ChatGPT i dag, så derfor er det kun det, jeg taler om. Vi har et webinar efter sommerferien i august måned, hvor vi dykker dybere ned i mange andre af de populære AI-værktøjer. Så der kan I med fordel lige signe jer op til det webinar, fordi der vil jeg gå i dybden med dem. Og måske sammenligne lidt, eller i hvert fald komme med idéer til, hvad man kan bruge det til. Der er jo også det, at ChatGPT er jo et amerikansk værktøj, hvor Claude er et europæisk værktøj. Så det er jo også hvilket temperament man er til, hvad man vil støtte, og så må man selv afgøre, hvilket der er bedst, om det er Claude eller ChatGPT. Jeg har prøvet Claude også, og indtil videre så er jeg stadig meget glad for ChatGPT, men det er også fordi, jeg er kommet så dybt ind, og den kender mig så godt, så mit arbejde bliver meget nemt der. Men jeg har også hørt, at Claude skulle være virkelig godt. Så det er helt klart også noget, I bare kan kaste jer ud i og prøve jer frem. Det er mit bedste bud. Alt med AI. Prøv jer frem og vær nysgerrig. Yes. Og så var der det her med GPT'er, som er små specialhjælpere. Det er en særlig version af ChatGPT, som er lavet til et bestemt formål og er meget specifikt. Du kan bruge den i stedet for at forklare det hele hver gang. For eksempel det her med madplaner og opskrifter, eller få hjælp til at skrive breve, rejseplanlægning, økonomihjælp og en oversætter. Du kan selv gå ind og prøve de forskellige GPT'er. Du finder hurtigt dine favoritter derinde, og du kan jo altid skifte til en anden, hvis du vil have hjælp til noget andet. Så det er også bare lige for at fortælle, hvad ChatGPT kan, og hvad der er af muligheder. Og du finder dem i menuen her, hvor der står udforsk GPT'er. Og så kan du gå ind og søge, hvad det er, du gerne vil i gang med at specialisere dig i eller undersøge. Og så kan du vælge den GPT, du vil prøve. Og så når du er kommet derind, så skriver du ligesom du plejer. Lav en madplan til 4 dage, og så er den meget specifik og ved en masse. Du får svar og brug og kan få hjælp i hverdagen. Så det er også meget sjovt. Den er simpelthen lavet til et bestemt formål, og den giver bedre og mere præcise svar, og den sparer dig tid, så du slipper for lange forklaringer. Ja, og den findes i mange forskellige emner, så endelig gå ind og prøv jer frem. Der er en, der skriver, hvordan installerer man den her ChatGPT på en computer? Jamen det er meget enkelt. Gå ind på chatgpt.com, og så giver det sig selv, hvordan man registrerer sig, og så har man den så på sin computer, og næste gang åbner den bare, når man først har lavet sin egen brugerprofil derinde. Der er en, der skriver, hvorfor taler I om arbejdsrelaterede opgaver? Jeg synes også, vi taler om rigtig meget andet, man kan bruge det til, som sagt opskrifter, rejser, planlægning af alle mulige private ting. Hvordan reparerer jeg min bil, hvis den er gået en lille smule i stykker, og jeg gerne selv vil rode med det. Der er sket noget med min opvaskemaskine. Hvordan får jeg døren til at holde op med at knirke? Der er alle ting, man kan spørge de her platforme. Hvad er fødevarechecken? Hvordan fungerer pension? Ja, alt muligt. Ja. Økonomi. Du kan bruge den til alt. Alt muligt. Bankoplysninger. Hvorfor får jeg ikke det? Og hvor mange penge skal jeg spare op for at gøre det? Ja. Man kan bruge den til alle verdens ting. Så det er jo kun fordi, vi lige er på arbejde her, vi måske lige er fokuseret lidt på det. Men jeg bruger den lige så meget til alle mulige private ting, vil jeg sige. Det gør jeg også. Det vil jeg sige. Og ja, de her specialhjælpere, dem kan du som sagt også bruge til alle mulige private ting som senior. Så har jeg lige taget de 5 største fejl, man kan lave i ChatGPT. Små vaner, der kan gøre en stor forskel. Undgå de her 5 fejl og få nogle bedre svar fra ChatGPT. Det her med, at man bare skriver et ord eller en kort sætning, det kan godt, så kan den ikke gætte, hvad det er, du mener. Så der tænker jeg, vær mere specifik klar i mailet, hvad det er, du gerne vil have svar på.
Og så er der det her med at starte en ny chat hver gang, så mister du sammenhængen. Den kan simpelthen ikke huske, hvad det er, I har talt om, eller hvem du er. Så du starter forfra hver gang. Og så er der det her med at acceptere det første svar, som ChatGPT giver dig. Du kan sagtens spørge videre og bede om nogle flere muligheder, eller få det forklaret anderledes, eller uddybet på en anden måde, eller ja, som jeg også viste med billeder og invitationer, der kan du ændre farver og tekst og indhold og så videre. Så endelig bare ikke acceptere det første svar. Ja, du ikke stiller netop de her, kan du uddybe eller give et eksempel? Hvad betyder det? Kan du vise mig et billede af det? Hvad kunne det ellers være? Jeg har også nogle gange sagt, kan du gemme den her tråd, sådan så den gemmer det, så jeg kan finde det igen. Så er der det her Det med, gør den jo ofte automatisk, Mia. Den gemmer jo tråden automatisk, når du har lavet en tråd, når du har lavet en prompt. Så ligger den ude i venstre margen, så når du åbner næste gang, så er den der diskussion, tema, eller hvad du nu har haft, det ligger derude. Så det er i hvert fald en måde, at tingene bliver gemt på, og hvis det er, at man gerne vil gemme det yderligere, altså nogle af de svar, man kan jo få rigtig mange lange svar fra ChatGPT, så en god mulighed, det er lige at gå ind og kopiere det. Altså gå ind og fremhæve det og kopiere det, og så lægge det over i sin egen computer som et Word-dokument for eksempel. Det er bare et lille trick, jeg nogle gange bruger. jeg bruger det med, at hvis jeg siger, vil du gemme den her tråd, så ved den, hvor vi skal tale videre næste gang, og hvad det er, hvis der er nogle pointer, jeg godt lige vil mindes om næste gang. Ja, og hvad har jeg ellers skrevet her? Ja, den er fantastisk, men kun hvis du hjælper den godt på vej, fordi jo bedre spørgsmål du stiller, jo bedre svar får du. Typiske fejl, det er, du skriv om pension, lav en rejseplan. Hvad betyder det? Hjælp mig, lav en liste. Hvor det er meget bedre at uddybe det og sige, skriv kort til mig om folkepension i Danmark, eller lav en 3-dages rejseplan til Rom i maj, og så videre. Lav en pakkeliste til Italien i 7 dage. Ellers så kan den ikke gætte, hvad det er. Lav en liste, hvad det betyder. Så ja, prøv et af de dårlige eksempler, og prøv at lave de nye eksempler, og så vil du se forskellen. Det er sådan mit bedste bud til det. Ja. Og så er det jo, som vi også talte om tidligere, du har kun mødt én AI i dag, og det er ChatGPT, og det er jo bare et enkelt værktøj, fordi der findes jo tusindvis af AI-værktøjer, og der kommer nye til hver uge. Det har I måske allerede selv opdaget, og I har prøvet mange forskellige. Nogle af de mest imponerende AI-værktøjer i verden er faktisk mindre end 2 år gamle, og det er jo helt vildt, så hurtigt det er gået, og der kommer hele tiden flere til. Fordi AI, de laver allerede, man kan lave film på få minutter og videoer, og musik kan du skabe, din egen stil, du kan lave billeder, og du kan planlægge rejser, og du kan få forklaret svære emner, og du kan finde svar meget hurtigere end Google, og du kan tale med den, og du kan få opsummeret lange tekster og få forklaret det vigtigt på en nem måde på dit eget sprog. Og den kan hjælpe forskere med nye opdagelser. Det er ret interessant også, og meget mere. Det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvad AI kan. Så det dykker vi ned i på det næste webinar i august måned. Og det er så de værktøjer, som de fleste danskere endnu ikke kender, jeg vil prøve at finde frem. Så vi ligesom er helt fremme i skoene og finder det nyeste nye. Så det tænker jeg skal bruge sommeren på at dykke ned i, hvad det nyeste er, og hvad jeg kan anbefale til jer, og hvad I skal gå ind og lære noget mere om. Så derfor så vil jeg anbefale jer at gå ind og tilmelde jer vores nyhedsbrev, og gå ind på vores hjemmeside og se og holde øje med alle de webinarer, vi lægger op, så I kan være med fremover. For det er jo ikke kun AI-webinarer, vi laver, det er også alle mulige andre. Jeg har lige taget en lille oversigt med. Det er ikke alle, der er lagt ind endnu, så I kan hele tiden gå ind og holde øje med, når der kommer nyt. Men de her, de skulle allerede ligge i kalenderen, og hvis ikke de ligger der, så kommer de her inden for den næste uge. Så sæt kryds i kalenderen. Her, det er bare lidt inspiration. Vi har noget om AI-værktøjer for øvet. Så har vi brug dine penge og pensioner i den rigtige rækkefølge med vores samarbejdspartner Penly. Undgå at blive snydt online, som er nogle unge gutter, der er rigtig dygtige, der hedder Familieteknikeren, og de ved også noget om datasikkerhed for seniorer. Sådan investerer du dine penge, så de passer til dit liv. Kan du også lære noget om hos Penly, med Penly. Og så er der Triba med sund kost og motion.
Og så har vi oprydning på telefon og PC igen med de unge gutter fra familieteknikeren. Og sådan kan friværdien give dig mere frihed som pensionist. Og formue og folkepension kommer der til december, hvor vi lige skal have sat en dato. Men der kommer meget mere, så jeg kan bare anbefale, gå ind på vores hjemmeside, tilmeld nyhedsbrevet og tilmeld dig en masse af vores webinarer. Og det var faktisk, hvad jeg havde, Christian, så jeg ved ikke, om du... Det var sandelig også meget, Mia. Tusind tak for den her grundige gennemgang af det hele. Og som sagt, har I nogle spørgsmål, er I velkomne til at sende os en mail, så skal vi nok svare så godt vi kan. Ellers prøv at spørge en af de AI-platformer, der er derude. Prøv at spørge ChatGPT. Den kan svare på rigtig meget. Også hvordan den selv opfører sig, om den selv gemmer oplysninger om der og alt muligt andet. Prøv at spørge ChatGPT, så får du faktisk svar på mange af de ting, du spørger om. Også for eksempel, hvad er forskellen på den gratis version og den betalte version? Det skal ChatGPT nok svare dig på. Men som sagt, der er mange flere webinarer at se frem til, så det hele findes på vores hjemmeside. Der kan man også bestille vores seniorhåndbog. Den er meget billig, og den giver også en masse oplysninger, både om det her, men også om pension og tilskud og ældrecheck og efterløn og alt muligt, man som senior kan have behov for at vide noget om. Så det er i hvert fald en god guide også. Ja. Det var det. Tusind tak for i dag, og have en Tak for i dag. god dag. Det var hyggeligt. Hej.